Gå ind på rejseplanen og søg en rejse fra adresse til adresse. Når du har indtastet, hvor du vil rejse til og fra og hvornår, får du vist et antal rejseforslag. Og hvis der kan tilbydes en plustur på rejsen, får du vist rejseforslag med plustur i. Husk, at din plustur skal bestilles senest 2 timer før plusturens afgang. Klik på detaljer, hvis du vil se detaljer om rejsen, for eksempel hvor plusturen går til og fra. Klik på pris og køb, når du har fundet det rejseforslag, der passer dig bedst. Klik derefter på rejsen med plustur og vælg bestil. Vælg herefter antal rejsende og eventuelt et hjælpemiddel. Det kan f.eks. være rollator eller kørestol. Og indtast også navn og telefonnummer på den rejsende, hvis det ikke er dig selv. Klik herefter på bestil. Log ind på din brugerprofil på densamlederejse.dk. Sæt kryds ved, at du har læst og accepteret handelsbetingelserne. Klik på fortsæt og vælg, hvilket kort du vil betale med. Er det et nyt betalingskort, skal du indtaste kortoplysningerne. Du får nu en ordrebekræftelse med det forventede afhentningstidspunkt. Husk at afbestille turen senest 2 timer før afgang, hvis du alligevel ikke skal med.